Så kan den brøle og stange. Albertslund Musikskole har et tilbud til nybagte forældre. Her kan børn fra en alder af 4 måneder få fornøjelsen af rytmikkens glæder. Det er godt at komme ud af huset, og det er godt for Kasper at møde nogle andre børn, tror jeg. I det hele taget musik og synge og være sådan lidt fjollet en gang imellem, det er jo for en til at grine, også en selv bliver man jo glad for det også, og det smitter jo af på barnet. Der er et lille skib, hvor skal det hen, hvor skal det hen, det skal hen til Naomi. Musikskolens leder er enig i, hvor stor en indflydelse musik har på børn. Jeg tror, musikken gør, at man får udvidet sin bevidsthed. Jeg tror på, at man træner hjerne og kreative evner fuldstændig ligesom man træner alt muligt andet. Så det er den tidlige opdragelse til et musisk menneske. Det starter, når man er født. Det er endnu ikke for sent at melde sit barn og sig selv til babyrytmik. Holdet er åben for flere interesserede og afholdes hver onsdag på Albertslund Musikskole.